uanset hvem det er, vi måtte skulle møde fra første division, så skal vi med det her hold her være bedre. Og uanset hvem vi skulle have mødt fra første division, så vil jeg have sagt det, jeg altid siger, nemlig, at det gælder om at flytte bolden kvikt. Det drejer sig om, at vi har tempo i vores spil, alt imens vi er tålmodige og venter på, at den rigtige åbning er der, men altså flytter boldene rundt undervejs. Det drejer sig om, at vi sørger for at forvente spillet fra den ene side til den anden, at vi ikke taber bolden unødvendigt ind igennem midten, hvor de typisk vil være, uanset hvem vi måtte skulle møde herinde, hvor de typisk vil være relativt kompakte. Så det drejer sig om, at vi får spillet bolden, okay, ind over midten samtidig, men se til, at vi får vendt den, når vi får den derinde med Emil og Thomsen. Der bliver givetvis relativt svært ved at, vi får relativt svært ved at komme ind der. Okay, så spiller dem herud. Så spiller dem herud, og så kommer afsted på kanterne. De par, vi har her og her, bør være så gode, at uanset hvem vi måtte skulle møde i første division, skal I kunne overmatche det. Hvis I ikke overmatcher dem, vil det være for dårligt. Der vil ikke være nogen undskyldninger for, at de to par her, ikke både defensivt og offensivt, er bedre end vores modstandere, uanset hvad de måtte finde på at gøre, Skive. Det der, det er jo et bud. Måske spiller Søgaard og stopper. Måske spiller deres angriber og stopper. Vi ved det jo ikke. Men vi kender der spillere sådan relativt godt. Der er ikke mange af dem, der spiller på vores hold. Så hvis vi ikke dominerer det her fra først til sidst, så er det ikke fordi Skive er bedre end os. Så er det fordi, vi ikke rammer vores niveau. Niklas, det er vigtigt, du kommer i gang i dag, efter en periode, hvor du har været lidt nede, ikke også? Så du må i gang. Ja. Nu er der noget at leve op til, ikke også? Hej. God kamp. Hej, Peter. Hej Kim. Tillykke med den flotte indledning på sæsonen. Tak, og lige måde. Ja, det var det ikke. Nej, men afslutningen. Vi er kommet bedre i gang. Ja, for helvede. Det har været imponerende det sidste her. Ja, det var det okay. Også bare, det har fandme været flot fodboldspiller også. Altså. Ja, det har været okay. Ja. Men du har også fået... Du var ikke så vestig, jo. Nej, okay. Nej. Nej, det har fandme været flot. Det må jeg sige. Det sidste har været godt. Ja, det har det. Ja, så var det Søgaard. Ja, det var godt, ikke? Det var godt. Ja. Det må jeg bare sige. Nej, man kan sagtens. Højre bak, vi har brugt. Ja, det kan han så åbenbart også. Ja, det er imponerende. Ja. Og jeg er slet ikke i tvivl om, at han er bedre inde midt i. Men ja. Der har vi bare haft nogen. Ja, det kan jeg forstå, ja. Niels, spil med autoritet. Okay, David. Ready? Så er Jens Martin. Og er chef derinde. Og Thomas, den ser for til, hvis der er et eller andet med dødbolden, at der er jeg tvivl om, at så tage styring på det, ikke? Og sige andre, hvis der må være det på deres dødbolde, hvor vi bliver overrasket lidt af, hvem der er, der kommer hvor, så får justeret det, ikke? Vær parat, så vi kan korrigere, hvis det er nødvendigt. Så Mads, ro i kroppen. Ja, vandet er ude mod bænken, bare blive ved. Ja, rigtige sko på. Du drejer det ikke sig så frygtelig meget om dem, men primært om os selv. Men ifølge vores spion, så spiller de altså 3-5-2. Havde Kim holdt oplæg om op i loungen. Så vær opmærksom på det. Sørg for, at vi får truet deres bagrum, at de løber modsat rettet. Niklas og Albers, ikke også?
I vil kunne vinde det meste i luften, så tro på, at markeren han vinder den. Når den ene er op, så går den anden dybt. Jeg vil også sige, hvis vi kommer til at spille mod 5 samtidig på deres på linje, ikke? Sometimes there might be 5 on the line to play 3-5-2. I think often it will be 5. Then depending of what they are doing, but often it might be 1 against 1 for you out there. And take it 1 against 1. Ja, og så sørg for, at måske mest Mads Emil kommer med op sådan på kanten af deres felt, sådan vi kan lægge den skråt tilbage i sommetider. Ikke? Fyld på. En kant ind, 2 angriber inde. Så kan jeg se på dem, når de står og varmer op, du ved, at de godt kan spille fodbold, men jeg kan også godt se, at de får problemer, hvis det er sådan, de er under hårdt pres. Så sørg for, at de ikke får tid, men sørg for til gengæld, at vi sidder i skoene af dem, at vi presser. Vi lukker, presser højt, og vi sidder i skoene af dem, Thomsen. Og hvis vi ikke kan nå det, hvis vi er for lange, så samle det. Lad være med at suske med noget. Ikke være for store til at gøre det rigtige. Ligesom I gjorde mod op i høj. Gør det rigtige. Jeg tænker ikke, at det bliver med samme cifre, vi vinder. Men vi gjorde det rigtige. Fra start til slut. Og det er det, det kommer til at dreje sig om. Ikke give dem dumme frispark. Et hver hold kan være farlige på dødbolde. Så tag duellerne rent. De spiller formentlig med en, der går dybt efter en, der tager duellen også, og gør tingene ordentligt, kom ind under. I det hele taget, gør tingene ordentligt, så skal vi vinde den her kamp her. Gør tingene ordentligt defensivt, sørg for at lave løbende og udfordringer til tiden offensivt. Slå indlæggene. Hit the, go for the crosses sometimes. Maybe you can dribble, but sometimes you can even just put it in there rather early. Men vi kan have the corner kicks. Og når vi har frispark, så skal I vide, at I vil være markant stærkere end dem, hvis I går på med normal mod og aggressivitet. Så slå bolden ordentligt, venner. Gå så ud og slip jer løs. Vær parat fra det første sekund. Kom så! Gå så. Come on, David. Trykke. Støtte. Okay, kom igen. Robert. Støtte, Jens. Støtte, Jens. Det glemmer det, Mads. Det er godt. Jens. Jens. Det er vigtigt, at vi holder trykket. Vi får den igen. Ind igen med den. Hold trykket. Og så den anden side, Gustav. Og bolden kommer ud. Kontrollerer den. Få den ned igen. Vi holder trykket på den hele tiden. Ja, og bolden bliver spillet ud fra deres udvandelse nu. Så fat i den. Tæk den ind igen. Bemærket. Du skal komme med ned, ikke også, når det er sådan, at de har fået sat spillet, hvor så de ikke står to helt op på midten, ikke? Split lidt ned, han tieren ligger nogle gange, og du har fået fat i nogen ved at komme sådan lidt overraskende bagfra, ikke? Men sørg for, at de ikke får lov at spille ugeneret i hvert fald. Jeg synes, du ligger lidt dybt defensivt. Er der nogen god grund til det? Jeg spørger, om der er nogen god grund til, at Robert han ligger og spiller bak, når vi ikke har bolden. Nej. Men så det kommer op og spiller kant, og så tager ham selv, ham der er yderst. Altså Robert han ligger nærmest ud som ekstra bak på dig. Op på ham, du har derinde, så lader vores midtbanespillere, vores stopper, komme med ud i deres opbygningsspil. Så Robert kan komme op på deres sideordnede opbygningsspillere. Ikke også? Ja. Sådan at vi presser med 2 plus den ene og den ene i den anden side. Okay. Er du ikke med? Er du ikke med på, hvad jeg mener? Jo. Okay.
Der er ikke nogen grund til at hænge med hovederne alt for meget over, at vi ikke fører og så videre. Altså det, sådan er det. Vi er jo ikke et serie 3-hold spiller mod. Men vi bliver nødt til at gå lidt hårdere til den i vores dueller, når bolden spiller op efter jer. Nu er du kommet i gang her til sidst, ikke? Men hvis jeg kunne, altså man kan godt gå i den fælde at tro, at tingene går lidt af sig selv, når man spiller mod nogen, der er dårligere end en selv. Det er de i udgangspunktet. Men altså, hvis det er så, man ikke går til den, så udligner den forskel sig. Ikke også? Så man bliver nødt til at gå til den med samme saft og kraft som sædvanligt, som du har gjort til sidst her, ikke? Fordi det kommer ikke af sig selv. I bliver nødt til at arbejde hårdt for det. Og være parat til at angribe boldene, når det er sådan, vi får den spillet tilbage, eller et eller andet, der er et eller andet, der opstår. Spil boldene fremad. Angrib bolden. Tag tot. Spil den fremad, så den ikke skal ned omkring Thomas for ofte. Skal den ned omkring Thomas, og det er nødvendigt, så gør vi det. Men vi skal helst ikke derned og spille. Men hold momentum også, hold, eller i hvert fald hold trykket derop, efter vi har presset på, efter døde bolde og lignende. Så for vi kommer først på, holder den, spiller den ud, eller spiller den ind. Der er samtidig, at der er en god mulighed for at spille noget i bagerste område, når bolden bliver samlet op her, et eller andet sted her omkring. Så er der god mulighed for at lægge den derover. Men altså i hvert fald, kom først på bolden, og hold presset, hvad end det så måtte være, en udfordring selv, eller med en bold tilbage i feltet igen. Men hold presset på dem. Jeg tænker også nogle gange, altså vi skal ikke for alt i verden bryde igennem første gang. Hvis det er sådan, at de er omkranset af et par stykker, så spil den ind over midten. Hvis de er omkranset af et par stykker derude, så er det typisk fordi, at de har fået en midtbanespiller derude. Ikke? Så Thomsen og Mads, så tilbyder jeg at være orienteret om, hvad der sker over i den anden side. Typisk vil de være kraftigt sideforskudt, sådan at der er god plads til, ser jeg kunne se over ved Jens. Ikke også? At det vil være, det er, der er meget plads. Der er meget plads at lægge den over på. Så forbered jer på det, gå ud og tilbyde jer, og så klap den afsted, når I har orienteret jer. Orienter jer på forhånd om det, ikke? Ja. Han er allerbedst, når han er ved at falde. Fald Niels. Den bliver stående derude, Thomas. Kom igen! Thomsen, kom nu bare videre! Get your head up, David! Come on! Frispark! Okay. Hvordan det? David! Hvordan bliver det? Sandy, han er jo dernede og kan se den. Han mener åbenbart, at det er... Ja, kraftigt, men er den eneste, der kan se det. Han har også en god vinkel på det. Nej, det havde han nemlig ikke. Ja, det var du for. Nej, han bliver holdt hele vejen. Det er nok det, du mener. David, you don't do stupid things, David. Again. Nice! Hvordan kan han dømme det her? Ej, men det er da helt absurd.
Nej. David, David, you just relax. Fanden er det også for nogle indlæg, mand. For direkte rødt. Ja, det er ikke med 4 der. Så gør vi lige færdig her. Du kan bare gøre det færdigt, hvis det er okay. Vi har 5 minutter her. Nu fortsætter vi. Du skal ikke ind og spille angriber. Du spiller kant, ikke også? Så spiller vi 4-4-1. Spiller 4-4-1. Og så bruger vi Albers som target. Albers som target. Det vil sige, du skal holde dig inde centralt, så du bruger din kræfter og din energi inde centralt. Vi har 2 friske mænd, som går udefra og ind. Og det, som vi gør, det er, at når Albers går ned og møder den for vores opbygningsspil, så ram Albers i fødderne, hvis du kan. Hvis I kan. Niels. Hvor Niels? Ja, ikke også? Hvis I bygger spillet op, Albers holder sig centralt så højt som muligt, men møder bolden. Han går op, han lægger den af. Den, der er nærmest, altså Emil, hvis det er på højre stopper, så løber du dybt. Så vi spiller op på Emil. Op på, undskyld, op på Albers. Ned på en midtbanespiller, eller hvem det nu end måtte være. Og så igennem. Ikke også? Hvis vi kan, og hvis vi ikke kan, så ligger jeg den ude på bakken, og så kommer du. Du er frisk, du er klar, og du har stadigvæk masser af energi. Ikke? Og hvis det er, som vi ikke går direkte igennem, så er vi tålmodige og spiller boldene rundt. Det her, det kommer til, altså en halv time, det er lang tid. Der er masser af tid. Ikke også? Så lad være med at gøre noget, der ikke er rigtigt, fordi vi er travlt. Det har vi ikke. Det har vi ikke. Så hvis vi ikke kan spille igennem, så flytter I bolden rundt og lader dem løbe. Og det her, det kommer ikke til at gå ondt på os i forhold til, at vi kun er 10. Det gør det ikke. Men det, som de kommer til at fortsætte med at gøre, det er, at de kommer til at forsøge at slå til ved at gå hurtigt i omstillingen. Så Simon, du laver ikke et gule kort, men hvis der er en, der laver gule kort, så er det dig. Ikke også? Eller dig. Har du fået en? Nej. Ikke også? Så går I hårdt på, og du går hårdt på, i modsætning til, du gjorde her, lige før her. Stop dem, inden de kommer til at kunne lægge dem af, hvor vi er i ubalance. Lav et frispark. Ikke også? Tidligt. Ikke være forsigtig der. Jeg vil ikke rive benen der ham, vel? Men læg ham ned, sådan at der bliver fløjet frispark på plads igen. 4-4. Det har vi spillet med 1000 gange med træning. Det spiller de så ikke igennem. Sørg for, at de ikke kontrer sig igennem. Kom så, venner. Så er jeg afsted. Ja! Simon, lig nu rigtigt på deres forrest, når vi har bolden deroppe. Lig rigtigt, vær sikker på, at det ikke er rigtigt. En bolle, Mads!
Sejr, Helene, Helene! Det var Jens Hocking fra helvede, mand. Ej, Emil. Så læg den ud, så den knibe. Hold! Gem den! Gem den! Kom nu, Mads! Bravo, Simon! Bravo! Bravo! God aktion af Albers, ikke? Ja, det er godt sat ind selvfølgelig også. Bravo, Gustav! Vældig godt her. Godt spillet. Held og lykke med det. Held og lykke. Fint kamp, Emil. Gåse, se nu lidt frisk ud, mand! Student mere der. Hvem var det?